Lige for at gøre alting helt på det rene, så er det her kun for underholdning. Der er hverken nogen økonomisk rådgivning eller skatterådgivning i det, som jeg siger. Lav jeres egen undersøgelser. Snak med de relevante fagfolk omkring det, før I går i gang med noget. Hej alle sammen og velkommen til Dansk Kryptomining. I dag der skal vi snakke lidt om et program, der hedder NiceHash. Det er et program, der er lavet til at kunne komme i gang med mining. Det er relativt nemt at bruge, og det er relativt simpelt at sætte op. Så jeg synes, vi starter med at kigge på det. Som I kan se her, så har jeg en browser åben. Og det jeg så gerne vil, det er, at jeg vil gerne op i den, der hedder, kan man sige, ind på den hjemmeside, der hedder NiceHash. nicehash.com. Og det man egentlig skal gøre for ligesom at starte på alt det her, det er at man først skal lave en konto. Så det vil jeg lige gøre her. Det skal selvfølgelig være et password man kan huske. Bummelum. Og så får vi ellers lavet en konto. Så bliver der sendt en verificeringsmail, og den skal jeg selvfølgelig lige ind i. Det åbner jeg lige på et andet skærmbillede end det her. Det er selvfølgelig en bekræftelsesmail, som man som er standard, kan man sige, for alle de her. Nu ser vi lige, om jeg kan. Den var det. Der er så blevet sendt en ny kode. Så først skal man bekræfte, at man har en mail, så bagefter skal man bekræfte, at man bruger mailen til det. Ja, godt. Og det man så kan se herinde, det er, hvad vil man egentlig bruge det her til? Og det er egentlig ikke så relevant, fordi man kan sige, vi skal egentlig bare i gang med at mine, så vi kan se, hvad det ligesom er. Så vi trykker på start using NiceHash. Og så er vi så langt her. Det vi så skal i gang med, det er jo at mine. Så oppe i toppen heroppe, der kan man trykke på den, der hedder mining. Og så kan man så se, nu tager vi lige og skipper turen. Eller det gør vi ikke, vi trykker på næste. Og den forklarer egentlig, hvordan man egentlig gør. Vi går egentlig tilbage igen. Men det man egentlig skal, det er, at man skal downloade miner eller ASIC miner heroppe i toppen. Så det vil vi lige gøre. Der findes nogle forskellige versioner. Det kan vi også komme ind på lidt senere. Men som udgangspunkt, så skal man bruge den, der hedder NiceHash miner. Og den trykker vi så download på. Og der kan man så se, at man får en adresse, man kan bruge til at sætte NiceHash mineren op. Den klikker vi lige kopiere på. Og så får vi startet NiceHash installationen. Så trykker vi acceptere til det hele, bare for at komme lidt hurtigere igennem det her. Og så vil vi gerne køre NiceHash mineren. Og vi trykker ja tak til det hele. Vi vil gerne have det på engelsk, fordi som sagt, der er ikke rigtig nogen dansk version. Desværre ikke endnu. Så kan man scanne sin, hvad kan man sige, hvis man har appen på sin mobil, så kan man scanne det her, så man kan kontrollere, hvad kan man sige, mineren, mens det er, man er et andet sted. Det er jo typisk noget, man vil gøre, hvis det er, at man sætter den i gang herhjemme, og man går herfra, og så må man egentlig gerne se, hvordan det egentlig kører på sin telefon. Så kan man scanne den her QR-kode, og så kan man så, hvad kan man sige, logge ind på telefonen og tage den derfra, ikke? Det vi så skal i gang med nu, det er, at vi skal logge ind på mineren, fordi den ved jo selvfølgelig ikke, hvem vi er. Så det gør vi lige. Og så bliver der selvfølgelig sendt endnu en mail, hvor der er, at vi kan godkende, at det er os, der egentlig er os.
Jeg har ikke modtaget den endnu, så der går lige et øjeblik. Den kom der. Og sådan der. Og så er vi egentlig logget ind. Det vil sige, det vi har gjort nu, det er, at vi har oprettet en konto på NiceHash. Vi har downloadet en miner dertil. Og vi er logget ind på den her miner. Det her stykke software nu gør, det er, at det henter, det henter nogle forskellige, hvad kan man sige, typer af software ned, for at kunne mine. Og det er så det, jeg trykker ja tak til her nu. Og så siger den, at vi er logget ind. Nu skal vi lige genstarte. Så det gør vi lige. Sådan der. Og der er egentlig bare en knap, der hedder Start Mining. Hvis man trykker på den, så går den i gang. NiceHash er lavet på en måde, som gør, at man miner det, der giver mest, hvad kan man sige, valuta for pengene lige nu og her. Og det man så bliver betalt i, det er i bitcoin. Når jeg trykker start, så det første, den vil gøre, det er, at den vil finde ud af, hvordan er mit setup lige nu? Hvordan er mit grafikkort, og hvad tjener det egentlig flest penge på? Så hvis vi lige prøver at trykke på den, så går den i gang med det, der hedder benchmarking. Og det er, hvor den tester mit setup lige nu. Og det kan man så også se herover, hvor den går i gang. Og der kan man også, hvis man klikker hernede, så kan man se, hvor langt den er nået, og så videre og så videre. Man kan så også se, hvad ens computer den indeholder. Så nu går det hele i gang. Og så må vi se, hvordan det ender. Man kan også klikke på devices, og så kan man egentlig se, hvordan temperaturen er og så videre. Men så går den egentlig i gang med at mine, og så er man egentlig i gang med at tjene bitcoin. Det man også kan se, det er, at den åbner de her forskellige stykker mining software for at teste dem. Som for eksempel det her. Og så hver gang den åbner noget mining software, så vil den komme op med sådan en firewall meddelelse om, at du er altså i gang med at starte et program, som der ikke kan komme igennem firewallen, så det skal vi lige tillade. Og det er altså helt normalt for de her typer af software, det er, at de skal have adgang til det. Ellers så virker de ikke. Anyways, mens den er i gang med at benchmarke, så kan vi jo kigge lidt på det her om i baggrunden. Fordi nu er vi jo i gang, og vi har logget ind, vi har startet mineren, og vi vil egentlig gerne se, hvordan det egentlig kører. Og her der kan vi så se navnet på den computer, som vi nu har, som vi har startet op, og så står der egentlig worker 1, og den er i gang med at køre benchmarking. Og så kan man se, hvad den bruger strøm. Eller man kan se hvor høj load der er på. Og man kan se, hvor mange megahash man får ud af det, hvis man går lidt længere ned. Lige nu der er min processor, altså CPU'en, er i gang med at mine. Den miner noget, der hedder Monero. Og der kan man så se ja, det må jeg undskylde. Min mikrofon der løb tør for strøm. Så det er hvad det er. Jeg har også spolet lidt i det, fordi man kan sige, nu er den egentlig færdig med at lave de her benchmarks. Altså finde ud af, hvordan computeren egentlig er, hvad den tjener penge på. Og det man så kan se på NiceHash mineren, det er, at nu er den i gang med at mine. Og lige pt. Der miner jeg kun på grafikkortet og ikke på processoren. Det har jeg nemlig slået fra. Det er ikke så godt at optage videoklip, mens man bruger 100% af hele systemet. Så men, det er hvad det er. Anyways, og her kan man så se, at det grafikkort, jeg har siddende i nu, det tjener, hvad der svarer til 0,39 kan man sige, US dollar, den amerikanske valuta, om dagen. Det er jo ikke særlig meget, når man tænker på, at vi også skal betale strøm, fordi det tager den her nemlig ikke med. Og man kan så også se, hvad det så svarer til i bitcoin heroppe, omkring hvad det egentlig er per dag. Ikke? Hvis vi går over under devices, så kan vi se, at vores grafikkort det er 50 grader, vi bruger 100% af, hvad den egentlig kan, og den er i gang med at mine. Vi kan se, hvilken miner den bruger,
som er i NB Miner, og den miner det her, der hedder Dagger Hashimoto, som er Ethereum. Det er det, der er lidt sjovt ved NiceHash, det er, at man miner en valuta, men man bliver betalt i en anden. Det kan vi også komme ind på et andet tidspunkt, men det er sådan, det fungerer. Den har lavet de her benchmarks herovre, og hvis vi går ned og kigger, så kan vi se, hvilke hastighed der er på det. Med de forskellige typer af værdier, som der nu er. Det er de her forskellige kryptovalutaer, som man kan mine. Og den har så valgt ud for det, hvad den synes, der er bedst lige nu, eller mest profitabelt. Godt, så lukker vi den her NiceHash miner, minimerer vi det, og så kan vi se, at her, der har vi så den her miner, der kører i baggrunden, og den skal egentlig bare være åben hele tiden. Så længe den er åben, så er den i gang med at mine, og der får man egentlig også at vide, hvad der egentlig sker i den her miner. Og noget, der er rigtig vigtigt også til senere, det er den, der hedder effektivitet per watt. Fordi det, at man miner, er jo ikke ens betydende med, at man tjener penge på det. For sådan som elpriserne er lige nu, der kan det godt være svært at have profit på det, man egentlig miner. Anyways, mineren er i gang, så den sætter vi lige til side. Og så snakker vi lidt om deres hjemmeside her, i stedet for den her portal. Og det vil være det samme, man kan se i den her NiceHash app. Ja. Men man kan ikke se, at den er i gang. Hvis vi lige trykker på F5 en gang, så kan vi nok se lidt mere. Ja, så kan vi se, at den er i gang med Dagger Hashimoto. Vi kan se dens hastighed på, hvad kan man sige, inde hos NiceHash. Det er noget, der, hvad kan man sige, hvor den kigger på over tid, hvor meget det er, at man egentlig har minet. Eller hvor meget kraft man egentlig miner med, kan man sige. Computerkraft. Hvis jeg lagde mærke til det før, så i mineren, der stod omkring 15 megahash, og herinde der står så 5,9. Men det er jo så fordi, det er over tid, og den har ikke nået at tage tiden med, så den skal nok komme op på et eller andet tidspunkt. Men det er man så i gang med, og så er den egentlig i gang med at mine. Og så kan man så sige, nu miner jeg, hvad så? Jamen, hvis man kigger op i toppen, så har man det, der hedder ikke betalt mining balance. Det vil sige, det er det, du har minet, men ikke har fået udbetalt på din konto endnu. Og så står der herover next payout, det vil sige, det er næste udbetaling. Det er her, hvor at de bliver udbetalt til din konto. Og din konto, det er så den, der hedder, det er så den her over, det er din, hvad kan man sige, din punkt, hvor det er, du har din kryptovaluta i. Og når så du har det der, så kan du enten vælge at sige, jeg vil gerne bytte den til en anden kryptovaluta, eller jeg vil gerne have udbetalt pengene, eller jeg vil bare gerne spare dem op, og så beholde dem, som de er, og så på et eller andet tidspunkt udbetale dem. Det skal lige siges, nu går vi ikke igennem udbetalingsprocessen her, men for at kunne udbetale, så er man nødt til at blive KYC godkendt. Og så kan man så sige, hvad er det? Jamen det er egentlig en godkendelse af, at du er den du er, og at når de så udbetaler pengene til dig, så vil Skat tage fat i NiceHash og siger, hej, vi kan se, at der er gået nogle penge ind på en konto fra jer af. Hvem er det? Og så skal de kunne sige, jamen det er og det er altså en godkendelse med foto og pas for at kunne lave de her udbetalinger. Og det er standard for alle kryptovalutabørser, at man kan ikke få udbetalt penge, med mindre at man verificerer sig med pas og billeder osv. Skal man lave en udbetaling til sin bank, så skal man også verificere, at det er den rigtige bank, man udbetaler til. Det vil sige, at man sender, jeg tror det er 1 euro, fra sin bank af til deres adresse, altså deres bankadresse hos dem. Og så går der 2 dage eller sådan noget, så bliver din bankkonto godkendt som en, der kan modtage penge herindefra efterfølgende. Så man kan sige, man er nødt til at sende 1 euro. Det kommer så ind i den her konto, man har herinde, så man kan få den udbetalt igen på et tidspunkt. Anyways, det er egentlig sådan, det fungerer. Ja, det er ikke fordi, det er så svært at starte. Det er ikke fordi, det er så svært at forstå.
Men at tjene penge på det, det er, det er straks en anden sag. Det her det er den nemme version, og hvordan man egentlig kommer i gang med det. Og så vil jeg grave lidt mere i dybden i nogle af de andre ting, i nogle af de andre videoer. Anyways, tak for den gang, og så kommer der flere videoer.